Tak fordi du besøger vores hjemmeside. Denne video giver dig et overblik over siden med vores temperatur- og energistyringssystemer til køler og frysere. Herfra kan du tilgå siden Bestil her, hvor du finder en kort beskrivelse af de forskellige pakker, du kan bestille. Som forklaret her er serviceniveau et standard service for alle pakker. Du betaler ikke for systemets komponenter, da du kun låner dem. Pakke 1 er beregnet til køler og frysere, tilsluttet et Schuko 230 volt stik. Som en del af denne pakke modtager du en elmåler, en temperatursensor og en QR-kode til identifikation af den overvågede køler eller fryser. Dette system genererer en energi- og temperaturrapport hver uge. Pakke 2 er beregnet til større køleenheder tilsluttet et 16 ampere CE-stik. Som en del af denne pakke modtager du ligeledes en elmåler, en temperatursensor og en QR-kode til identifikation af den overvågede køleenhed. Hyppigheden af energi- og temperaturrapporterne afhænger af det valgte serviceniveau. Pakke 3 er beregnet til køle- og fryserum, der bruger en eltavle. Som en del af denne pakke modtager du også en elmåler, en temperatursensor og en QR-kode til identifikation af kølerummet. Når du har valgt de pakker, der opfylder dine behov, kan du bestille dem ved at udfylde denne formular med dit navn, firmanavn og e-mailadresse. Derefter angiver du antallet af pakker, du ønsker, og det serviceniveau, du har brug for. Hvis du bestiller mere end 10 pakker og ønsker at opgradere til et højere serviceniveau, kan du læse mere om, hvad der er inkluderet i serviceniveau 2 og 3 i denne tabel. Vi håber, at denne video har givet dig et godt overblik. Vi ser frem til at modtage dine ordre. Ha' en god dag.